velkommen tilbage til min danske kanal. I dag der har vi en vild video. I dag der skal vi have luksusvarer på det her ansigt. Og når jeg siger luksus, så er det luksus. Jeg har teamet op med La Mer, som er en higher end skincare og nu også en makeup brand, som har lavet en masse lækre produkter. Og som nogle af jer nok ved, så allerede i min skincare routine nu, der bruger jeg faktisk en del af deres produkter, fordi lige siden jeg prøvede det første La Mer produkt, der har jeg bare været forelsket i det. Og jeg kan sige, at min hud har aldrig sådan været så blød og lækker og velfugtet. Hele mærket er skabt af en mand, som bare gerne vil have hudpleje. Det skal være mega effektivt, men også bare super simpelt. Hvilket vil sige, at alle deres produkter kan faktisk bruges af alle hudtyper. Og uanset hvilken creme eller serum eller hvad end du bruger for deres linje, så får du den her Miracle Broth, som er sådan en hemmelig speciel mixture af ingredienser, som giver dig den her fugt og velplejede hud, som bare er så super super vigtig. Og det der gør, at man ikke kommer til at se gammel og trist og rynket ud. Yes. Men så er der rigtig mange af jer, der siger, I will show you. Og derudover så vil jeg også prøve for første gang nogensinde ever deres makeup. De har lavet en foundation, en concealer, en puder, og det skal være på ansigtet her. Så det er derfor, jeg faktisk kun har øjemakeup på lige nu. Men jeg glæder mig i hvert fald super meget, fordi det fede ved La Mer er jo, at de blander hudpleje og makeup i én, sådan så det virkelig går ind og plejer og fugter og nærer huden, imens du har den makeup på. All of that. Så jeg vil starte ud med lige at vise jer, hvilke hudplejeprodukter jeg bruger for La Mer, og hvordan jeg bruger dem, hvorfor jeg bruger dem, bla bla bla. Første produkt, som jeg bruger, er La Mer's The Revitalizing Hydrating Serum, som I kan høre. Hydrating, moisturizing, den er virkelig fugtgivende. Den kommer med en pumpe, som er super skøn og nem at distribuere. Og jeg bruger sådan cirka 2 pumper på mit ansigt. Så jeg kører det bare rundt i ansigtet og bruger det selvfølgelig også på halsen. Og prøver ikke at ramme min bryn. Jeg vil sige, at den her den kan bruges af alle hudtyper, fordi den er så let i konsistensen. Den trækker ind med det samme, så selv hvis det er sådan, du døjer med fedtet hud, så vil jeg stadig virkelig anbefale det her serum. Derefter så går vi ind med noget øjenpleje, og der går jeg ind med La Mer's The Lifting Eye Serum. Der trykker du lige ned heroppe for oven, og så kører du den rundt. Den kommer i sådan en pipetteform. Og så bruger jeg den bare lige ned under øjnene. Og de kommer faktisk med sådan en lille applikator-agtig, som man kan bruge, som er sådan lidt cooling under øjnene. Jeg bruger altså bare fingrene til bare stille og roligt og massere det ind. Og her handler det altså om at være super gentle. Ikke at rykke for meget. Og endnu en gang, fordi det er så let en konsistens, så trænger den bare ind i huden med det samme. Det næste, jeg går ind med, det er deres Eye Concentrate, hvilket er en af mine yndlings øjencremer i hele verdenen. Og jeg har set mig bruge den her før. Og bare lige for at vise jer her, den der lille applicator, som jeg snakkede om før. Jeg ved ikke, om I kan se konsistensen af øjencreme, men meget, meget let. Og jeg bruger bare en lille smule under øjnene, sådan her cirka. Og alle de produkter, som jeg bruger i dag, de kan faktisk både bruges morgen og aften. Og det kan de, fordi der ikke er nogen solfaktor i. Hvis der er solfaktor i, så må jeg aldrig, never bruge dem aftenen. Det går simpelthen ind og lukker af, sådan så at huden ikke kan få lov til at transparere ordentligt i løbet af aftenen og natten. Og det er ikke super godt. Og til sidst, men absolut ikke mindst, en creme, som virkelig er kommet op på sidelinjen med min Bobbi Brown Vitamin Rich Face Base. These. Det her, det er The Moisturizing Soft Lotion fra La Mer, og den er effing fantastisk, og jeg elsker, at den kommer på en pumpeform, det er hygiejnisk, alt produktet bliver brugt op, og konsistensen er endnu engang så super, super let og lækker, jeg kan lige prøve at vise jer. Jeg bruger omkring sådan 2 små pump af den til mit ansigt, og den kommer faktisk også i en mat udgave, hvor der sådan, den stadig giver lige så meget fugt, men hvor der sådan bare giver en mat finish på huden. Og der synes jeg faktisk, at den er super god til sådan enten, hvis det er sådan, du har virkelig fedtet hud, eller hvis det er sådan, du skal i byen for eksempel, eller hvis du bare ved, at du bliver mega shined i løbet af dagen. Og fordi den er så let, men har stadig den der tagginess i sig, jeg ved ikke, om I kan høre det, så kan den faktisk også bruges som en primer. Og jeg synes allerede nu, inden jeg har påført noget makeup og så videre, at min hud ser meget mere sådan velnæret ud og meget sundere og meget mere glødende. Hvis du kan se en forskel med det samme med dine hudplejeprodukter, så er det fordi de virker. Og det er bare mwah. Men nu kommer det allermest spændende, fordi nu skal vi prøve makeupen af for første gang og se om det er pengene værd. Det første produkt er The Soft Fluid Longwear Foundation. Og det er med SPF 20, altså solfaktor 20, så den går også ind og beskytter huden en lille bitte smule. Og så vil jeg have mulighed for at læse mig frem til, så skulle det være meget sådan vægtløs på huden og give sådan en meget naturligt finish. Den kan bygges op, og den kommer vist i 8 forskellige farver, i hvert fald her i Danmark. Jeg er ikke sikker på sådan internationalt. Jeg har den i farven
linen nummer 13. Og selve finish på ansigtet skulle være meget glødende og meget radiant og meget luminous. Selve indpakningen ser sådan her ud, og jeg synes, den er så mega luksuriøs. Det er en glass bottle, sådan en frosted glass. Den kommer med en pumpe, og jeg synes bare rent indpakningsmæssigt, der kan man bare se og mærke, at der virkelig er noget gods i drengen. Jeg har faktisk fået et tip om, at man skal blande den med eller mere The Renewal Oil, og jeg tænker, at jeg vil gøre det, lige mit ansigt op, og så bruge The Renewal Oil sammen med foundation på en side af ansigtet, og så bare foundation på den anden side. Bare for at se, om det gør nogen forskel. Jeg har lige simpelthen jeg en lille bitte smule, så jeg kan se mit ansigt lidt bedre. Og jeg tænker, at jeg starter ud med kun at bruge foundation på den her side af ansigtet. Og jeg kommer selvfølgelig til at bruge min Amazing Beauty Blender til at blende den ind i huden. Lad os lige se konsistensen engang. Den er sådan lidt løbende, som I kan se. Den er lige det lyseste, tror jeg, til hvordan jeg ser ud lige nu. Den lufter virkelig dejligt. Den lufter sådan virkelig sådan frisk, sådan lidt frugtagtig faktisk, ikke sådan en gammeldags. Den ser meget mere sådan ensartet ud herovre nu. Jeg er virkelig forelsket i, hvor glødende den ser ud, og hvordan den bare suger sig ind i huden, uden at komme til at ligne sådan et lag på ansigtet. Når jeg ser den sådan her i levende liv, ikke, så kan jeg så ikke se, at jeg som sådan har foundation på. Og jeg tror sagtens, at jeg vil kunne bygge den op. Faktisk lad os lige prøve at se, om jeg kan bygge den op. Tag lidt ekstra, for lige at se, om den kan bygges op, uden at blive cakey. We don't want that cakey look. Den kan sagtens bygges op, sagtens. Det er intet problem overhovedet. Den er selvfølgelig meget, meget dewy. Jeg elsker det personligt, fordi jeg er så normalt til let tør i huden. Men det er bare for at fortælle jer, at den er altså en glødende radiant foundation. Og den har dækket med sådan små rødme omkring næsen rigtig, rigtig fint. Så den har altså en okay dækkeevne også. Og nu prøver vi så at blande olien med foundation. Gå intet lower, intet thinner. Og jeg blander bare lige en lille smule. Okay, det kunne man altså sagtens. Om jeg ser den store forskel? Det tror jeg ikke. Jeg kan godt mærke en lille smule forskel. Jeg synes, den her den virker meget mere læn i konsistensen, hvor herover var den selvfølgelig lidt tørre. På huden, så ved jeg altså ikke, om jeg ser den store forskel sådan i glød eller så videre, men det kan jo godt være, at det kommer i løbet af dagen, at den her side herovre bedre holder på fugten, fordi du nærmest har opbygget en fugtbarriere. Så kom vi lige lidt tættere på, så I kan se foundationen endnu bedre, og jeg synes virkelig, den ligger så så utrolig smuk. Og man kan så ikke se noget rødme eller urenheder i min hud. Det eneste, jeg sådan lige kan sætte en finger på lige nu, det er, at den er lige en halv til en hel tone for lys i forhold til min fake tan lige nu. Det kan den selvfølgelig ikke gøre for, den kommer til at passe mig rigtig fint, når jeg ikke har fake tan på. Men, oh my god, jeg er virkelig impressed med, hvordan den ligger sig. Og jeg kommer så bare til at bronze huden op med en masse bronzer bagefter, fordi bronzer is the way to go. Det næste, vi skal ind med, det er The Concealer, og det her er Found Light, som jeg måske tror bliver en lille men lad os prøve det. Indpakningen ser sådan her ud, endnu en gang super luksuriøs. Den kommer på en stik, som I kan se. Så den er rigtig fin at have med sig i håndtasken, hvis det er, som I gerne vil lave touch-ups. Føles rigtig dejligt cremet. Og den ser sådan her ud, når den er light. Som sagt, helt sikkert for lys til mig i forhold til hernede på min hals. Men så snart jeg ikke har selvbrugende på mere, så er jeg sikker på, at farven kommer til at være incredible. Og jeg bruger også lige en lille smule på næseryggen. Og fordi den er så dejlig cremet, så den er altså bare super nem at arbejde ind i huden. Dækkeevnen tror jeg er sådan en god medium, som endnu engang kan blive bygget op. Den har helt klart lysnet rigtig, rigtig meget under mine øjne, og den føles slet ikke tung eller tør overhovedet. Her kan I se det under øjnene. Føles hverken tykt eller kæret, og har ikke sat sig sådan i små sådan poser eller sådan noget, hvis I forstår, hvad jeg mener. Den ligger så virkelig fint. Så vil jeg gå ind med La Mer's The Powder, og det her det er en universel powder, som kan bruges i hele ansigtet, og indpakningen er to die for! Men det jeg faktisk rigtig gerne vil teste med den her, det er faktisk for at se, om jeg kan bruge den til at bage under øjnene. Det er jo langt fra alle sådan løse pudder, som man kan bruge til at bage, men jeg vil rigtig gerne se, om den her den dur til det. Og den kommer med en lille puff! Look! Så får jeg bare en lille smule pudder ud i låget. Så vidt jeg kan se, er der muligvis nogle små sådan glitterpartikler i, men man bliver nødt til at vente og se med, om man kan se dem sådan under øjnene. Pudderen ser sådan her ud. Den konsistensmæssigt, der virker den super let og lækker, og sådan meget velvetagtigt, altså sådan velouragtigt. Den er virkelig lækker. Og for at bage, så tager du bare din beauty blender, stikker den ned i pudderen, sådan der, og kører den under øjnene. Og imens jeg ligner en eller anden crazy person, så vil jeg lige bruge det sidste La Mer produkt, som er deres nyeste skud på stammen, som er sådan en
Jeg tager den lige ud af dens beholder, for jeg synes, den er så cute. Men det er deres nye sådan sheer powder, som er en fast puder. Puden ser sådan her ud og er en fast puder, som I kan se, og den er bare kaldt translucent, hvilket vil sige, den viser sig ikke rigtig sådan nogen farve på ansigtet, den sætter bare make-up'en. Og jeg vil lige prøve at bruge den i T-zonen, hvor det er sådan, jeg er en lille smule mere shiny. Og til det der vil jeg bruge La Mer's egen puderbørste, som er den mest bløde børste i hele verden. Og kører bare stille og roligt. Og jeg kan godt lide sådan at dupe. Jeg kører ikke sådan frem og tilbage, fordi så kan jeg godt finde på at fjerne noget af min makeup. Så jeg dupper det bare på. Ser rigtig fint ud. Meget naturligt, og det er helt rigtigt. Den giver ikke nogen farve overhovedet. Imens min baking har så lige fået lov til at bage færdig, så går jeg lige ind med lidt bronzer og highlighter osv. Og så kommer jeg tilbage til jer. Resten af mit ansigt, lige fået noget contour, noget bronzer, noget highlighter på. Og så fjerner jeg lige det overskydende lag puder under øjnene. Og så lige jeg kan se, så er puderen faktisk trængt rigtig, rigtig godt ind i huden. Der er nærmest ikke noget at fjerne. Den kan dække med base, mennesker. Ej, hvor det ligger. Jeg tager lige en lille sådan øjenskygge, sådan mørk gylden øjenskygge under øjnene. Og lidt mascara. Of course. Så mennesker, her er det færdige resultat af La Mer's produkter på mit ansigt. Jeg elsker, hvordan min makeup den ligger lige nu. Den er så let og glødende og smuk. Men det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil vente nogle timer, så lader den her foundation og resten af tingene på mit ansigt bare udvikle sig. Og så ser vi, hvordan det går, om det holder godt, om det holder skidt. Der står, at det skulle være en long wear foundation, så det synes jeg selvfølgelig, vi skal teste. Men indtil videre, super tilfreds med resultatet. Men vi ses om nogle timer. Smutty. Hej alle sammen, så er jeg tilbage igen efter en masse timer. Klokken er faktisk 2 om natten. Jeg havde fuldstændig svigt ud, jeg skulle lave den her update her på makeup. Jeg har været over ved en veninde, jeg har været ude at shoppe, jeg har lavet lidt forskelligt, så makeup den har været ud for lidt forskelligt. Først og fremmest så kan jeg se, at jeg er smutchet under øjnene med min mascara, hvilket er rimelig typisk sådan i løbet af sådan en lang dag. Men jeg vil faktisk sige, at min foundation alle andre steder ser faktisk rigtig flot ud stadigvæk. Jeg kan se, at på en meget shiny lige her sådan på kinderne. Det er sådan det øverste af kinderne. Også min pande er også rimelig shiny. Jeg vil faktisk våge at påstå, at hvis det ikke var fordi jeg var sort under øjnene nu fra min mascara, så ville jeg faktisk sagtens kunne gå ud sådan her. Jeg kan se, at den har sat sig en lille smule smilehuller og en lille bitte smule under øjnene også med concealer. Omkring næseryggen er den lidt ulækker, en lille bitte smule, men ikke noget særligt. Og omkring munden, jeg har spist, jeg har drukket, der ser det faktisk stadigvæk helt okay ud. Og sådan rent følelsesmæssigt på ansigtet, der har det været super, super lækkert. Jeg har overhovedet ikke følt, at det har været tørt eller noget som helst i den stil. Jeg har ikke touchet op en eneste gang. Så alt i alt er jeg virkelig super tilfreds. Jeg synes, den ser så smuk ud. Så det helt store spørgsmål er jo selvfølgelig, er de her produkter pengene værd? Og mit svar er, hvis I har overskud og pengene til det, så vil jeg 100% sige ja. Jeg kan se på huden, at de sætter sig bare og lægger sig anderledes på huden end nogle lidt billigere produkter. Og jeg er bare en af de personer, som siger, at pris og kvalitet, de hænger altså ofte sammen. Og de her produkter er utroligt drøje produkter. Det er altså ikke sådan, at du bruger super meget produkter gangen. Så de vil også holde for dig i rigtig lang tid. Og forskellen fra de her produkter til de der billige nogen, som du måske køber i stedet for, fordi du går råd til de dyre, der er bare kvalitetsforskel, og med de her produkter her, der ser du faktisk en forskel. Det er ikke sådan, at når du har brugt produkter, så står du og tænker, hvor fanden har jeg overhovedet brugt det? Jeg giver helt sikkert de her produkter et thumbs up, og som sagt tidligere, hvis der er et produkt, jeg virkelig gerne vil fremhæve, så er det nok deres foundation, for jeg synes, den var helt fantastisk. Og som sagt, jeg kan bare se, hvor flot den er holdt på huden. Jeg synes ikke engang, den er oxideret som sådan, eller sat sig grimt overhovedet. Jeg synes virkelig, den har været fantastisk. Men det var faktisk alt for det her review slash first impression slash er det her pengene værd? Og svaret er ja! Yeah! Og hvis I godt kunne lide videoen, giv den en kæmpe thumbs up. Og ellers husk at følge op på sociale medier. Og husk at subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har. Det gør mig mega, mega glad. Tusind tak fordi I så med. Namaste. Hej!